Vi har 4 venner, der fortæller os, at nu er vi ude i en voldelig måde at tænke på, og ikke forbundet med vores følelser og behov. Og de 4 venner, det er vrede, depression, skyld og skam. Så når vi føler en af de 4 følelser, så er det fordi vi tænker på en meget unaturlig, men habitual way of thinking, som Marshall Rosenberg siger. Så når vi kommer i kontakt med vores følelser under de her, altså for eksempel vrede, under den kan det være, at man er ked af det, eller man er bange, eller man er irriteret, eller frustreret, eller har nogle moralske domme, der dømmer andre. Så vrede, den er ligesom tit ud af på andre, når vi synes, andre gør noget forkert. Hvor at depression og skyld og skam, det er, at vi spiller det spil mod os selv. Så når vi spiller det spil, The Violent Game, Win-Lose, så er der som regel kun noget at tabe. Så hvis du er i forbindelse med dine behov, der ligger under følelserne, og ved, hvad er det for et behov, der ikke bliver mødt i den her situation, så kommer du nærmere på noget, der kan løse sig, og finde en løsning til, hvordan får jeg så mødt det her behov, og så finde en strategi, der passer til dig. Og så kan man altså, det involverer også nogle gange andre, så kan man spørge andre, hey, vil du være med til det her? Og så kan de sige ja eller nej. Og hvis de siger nej, så kan man jo spørge en anden. Så der er de 4 venner. Vrede, depression, skyld og skam.